Jeg tager min kinesiske regnemaskine med. Se, der er 4 stave her med forskellige tal på alle siderne, så det kan give utrolig mange forskellige resultater det her. Så kan man lægge dem op i en eller anden rækkefølge, og så skal man lægge 7.675 plus 6.564 plus 8.932 plus 5.759. Dem lægger man sammen. Du skal nok bruge regnemaskinen til det. Jeg kan fortælle dig, at det giver 28.930. Du kan selv prøve at regne efter. Kan man gøre det med 3 pinde? Ja, det kan man. Man fjerner den ene af dem, og så laver man 3 pinde, lægger dem op i en anden rækkefølge, og så lægger du igen tallene sammen hernede af, og det her det vil give 2.894. Du kan selv regne efter. Kan man gøre det med 2 pinde? Ja, det kan man. Lægger en af dem væk, og så lægger man dem op, og det her det vil så give 282. Du kan lægge dem sammen på din regnemaskine og se, om det ikke er rigtigt. Kan man gøre det med 1? Ja, det kan man. Man kan vende den sådan, og så fortælle, at det bliver 21. Og den hedder regnemaskinens overmand.